Jeg løber ovenpå. Jeg gider ikke det lort her mere. Han sad heroppe. Jeg er færdig med den mission, hvis du løber ovenpå. Nej, der er kun sekunder tilbage. Åh, jeg er lidt spændt på, hvem der er flest penge her. Ikke mig. Jeg lader ikke andet at dø, siden jeg kom derovre. Er det mig? Næh. Jeg må spille! Det er der sker, Martin, når man slutter allermest pæk. Ja, ikke også. Så spiller man nemlig ligesom Matte. Lige præcis. Prøv at se, hvor... Hey, Simon, prøv at se, hvor få penge Matte hernede. Åh, oh, fuck it. Fuck it. Så mange ligesom flyboxes, sikkert. Simon, jeg har $1000 med jer. Ja, det... Jeg har brugt det til. Jeg har bare åbnet flere flyboxes, boys. Åh, gå ud og bløder ud af din vagina, Matte. Det gider du. Jeg har ikke sagt det. I'm just a bystander here, man.